Hej, jeg hedder Stine, og jeg er analysemedarbejder her i Cevea. Derudover så var jeg analysepraktikant herinde sidste efterår. Og jeg hedder Julie, og jeg er analysepraktikant i Cevea det her efterår. Og her i Cevea, der laver vi en masse samfundsrelevante analyser, der handler om ulighed i Danmark. Vi laver både kvantitative og kvalitative analyser. Ja, og mere konkret, så har jeg som analysepraktikant allerede haft gang i en del spændende analyser. Her bliver man kastet ud i det med det samme og får lov til at sætte sit eget præg og komme med sine egne idéer i tæt sparring med de faste analytikere. Og jeg har konkret været med til at lave et notat om rettigheder på arbejdsmarkedet og nu i gang med et projekt om virksomheds social ansvar. Så hvis du synes, at det lyder som noget for dig, så synes vi, at du skulle tage at søge en praktikantstilling i Cevea med det samme.